Kom så, Ken, kør for helvede. Hey! Ken, kom med. Ej! Fanden er det? Ja, det tror jeg gør. Det var kasser, der røg af. Den anden holder dernede i svinget. Den er død. Det er, han blev kastet op i volden. Og så blev han krøllet. Han blev bollet dernede i svinget. Der holder en bil ned i svinget. Ja. Det er, hvad nu han hedder, ham... Hvad fanden er der holder nede?